Fuck, jeg skal til eksamen, og jeg har ikke mere tid. Jeg kan få mere tid. Jeg kender alle tiden til den, der tigger på dit ur, men du forstår den helt forkert. Lige nu ikke sur i term af dynamik og din klassisk mekanik. Det ved du jo godt, da hold dit ur altid stik. SI-enhed sekund, absolut værdi, men så blev du ramt af special relativity. Tiden er som regel den, der definerer, men hvad vil du gøre, når din tid varierer? Beta er hastighed, delen c, bliver den større end 1, jo, det kan ikke ske. Du tænker måske, hvad fanden vil I om det? Men spørg ikke os, spørg Albert E. Lysets fart, en grænseværdi, det største en hastighed overhovedet kan blive. Postulat nummer 1 i ens teori. Postulat nummer 2, det er helt uden men. Fysikkens lov er ens uanset referencesystem. Nummer 3, kausalitet er bevaret, og alle vores spørgsmål er implicit besvaret. Tag to spejle, et for oven, et for neden. En lyspuls imellem og konstant opmåler tiden. Flyver frem tilbage, måler vores dage, står det stille, har vi slet ingen grund til at klage. Men sæt det i bevægelse, hov, hvad sker der nu? Pludselig har uret kun 5 dage på min uge. Men hvorfor spørger du? Nu forklarer det, står det stille af perioden 2L over C. Ser vi det på bevægelse af linje pludselig skrå. Denne nye længde kalder vi for H. Hypotenusen i en trekant med L og V gang til over 2. Pythagoras det shit, så bliver transformationen god, men vent nu lidt. L er jo mindre end H. Lysets fart er konstant, så tiden begynder at gå i stå. Ikke bare fart, men også gravitation. Påvirk dig, når du kører bil eller snakker i telefon. Se op på dig på gaden og på en satellit og et urs referencesystem, der falder frit. Ekvivalensprincippet kan løse dette problem ved at bruge uret som lokalt energialsystem. Uret passerer satellitten med fragilitet, og så er der tidsforlængelse, som du nu ved. Nede ved gaden synes du at have en meget højere vægt for uret og bæret i G i et større densitet. Tidsforlængelsen vokser med B størrelsesklasse, så tiden går langsomt, når du kommer tættere på den store masse. Så de folk forbi, det sorte hul i Interstellar, påvirket af G, større end NASA's karuseller. Et hurtigt smut forbi koster 51 år, for vores satellitter kun for MS, der går. Men tag højde for, at højdeforskellen H skal være lille, ellers begynder dine ligninger at drille. Nu ser vi igen på den tidligere klage, han har ikke mere tid til at læse i tilbage. Vi rejser gennem rummetiden til fortiden for mere viden, hver klog til eksamen før eller siden. Men kan det lade sig gøre? Er det reelt muligt? Vekselvirkningen siger, at det ikke er helt okay. Close time life curve, CTC er din ven. Rejser du på en, kommer du til fortiden igen. Et ord med hul, så skal du bruge negative masser indtil videre det ikke fundet stof, hvor beskrivelsen passer. For problemer med kausalitet og entropi, der skal stige, kunne man rejse tilbage, for man er forkert slags ulige. Du har ikke mere arbejde med i den fjerde dimension, så du sidder bare i en skidt eksamenssituation. Nu skal du der ind. Din tid er forsvundet. Dit eneste håb er sende din professor ud af rummet. Han bevæger sig, jeres uger er ikke synkroniseret. Er du heldig, kommer hans først tilbage, når du er dimitteret. Yo, shoutouts til space.com, Ulrik Bugger, Højer, Ulle Bjelle, my man, Christopher Nolan for at lave Interstellar, HyperPhysics for GSU, ja, George Lucas for at lave de 3 bedste Star Wars film, og de 3 værste, Søren Pind for at være utrolig underkvalificeret, og Madkamp for at levere kaffen.